Velkommen. Tak. Hej, Julia. Louise. Sebastian. Hej, Velkommen. Louise. Tak. Sæt jer ned. Og jeg kan se, at I har fået kaffe. Ja, tak. Det var godt. Ja, det er perfekt. Vi har egentlig forberedt vores møde ud fra de oplysninger, vi har modtaget fra jeres sidste telefonsamtale angående det her finansielle billån. Ja, vi har været meget spændt på i dag. Vi glæder os til at høre, hvad I har tilbydet os. Ja, vi kunne egentlig godt tænke os at lægge ud med i dag jeres forventninger til selve mødet. Så vi vil godt komme ind på præsentationen af lånemulighederne, jeres budget, og så vil vi egentlig slutte af med en opsummering til allersidst af de vigtigste punkter. Ja, så hvis I måske vil fortælle os om jeres forventninger til os her i dag. Altså, al vores familie kommer fra Jylland, så det er da meget rart at have en bil til os selv, også fordi vi har 2 små børn. Så det kan være sådan lidt svært at skulle med tog og små børn og det hele. Og så har vi benyttet os lidt af noget delebilsordning og lånt af familie og venner og sådan noget. Og så er vi på sommerferie her i sommers, hvor vi lejede en Opel Insignia. Og det var vi rigtig, rigtig glade for, og den var god til vores familie. Så den tænkte vi, at det var en god idé at låne penge til lige op den bil. Og så vil vi bare høre, hvad I kunne tilbyde os af lånemuligheder inden for lige den ramme af budget. Det lyder egentlig også rigtig fornuftigt. Det må også være dejligt for jer at kunne være uafhængig af jeres 2 små børn. Har I overvejet på noget tidspunkt, om I skulle have flere børn? Nej, det er ikke noget, vi lige har lyst til. Vi har 2 søde små børn. Ja. Vi her hos CBH Bank ønsker i hvert fald at finde frem til den bedst mulige løsning for jer. Har I tænkt over, hvad I skal bruge jeres bil til, om det er til hverdagsbrug eller hvorledes? Jamen, altså, det er jo lidt af det hele. Vi skal bruge den til at køre vores børn i børnehave. Og så har vi de her ture til Louises familie i Jylland, som vi gør i ny og næ. Og så har vi snakket om, at det er mig, som skal have bilen i mit navn, fordi at det er mig, som skal bruge bilen frem og tilbage til arbejde, og så det er som regel mig, der kører, når vi er på lange ture, så det er mig, der bruger bilen mest. Men det er også, vi er også lidt bekymret over det, fordi at hvis nu jeg ikke står på bilen, og vi bliver skilt, hvad får jeg så, og sådan nogle ting, så jeg har hørt grimme historier omkring det. Så det skal vi også til at styre på. Ja, det er jo selvfølgelig her, der er nogle juridiske aspekter, I skal tage med i jeres overvejelser. Hvis du, Jens, står alene på bilen, jamen så vil du også have fri rådighed over den, og det vil også indgå i din bodel ved en eventuel skilsmisse senere hen. Det vil så også være dig, der overtager en eventuel gæld, hvis der er det i bilen. Hvorimod, hvis I begge to står i bilen, jamen så vil I hæfte solidarisk for gælden, og når jeg betaler lånet af, så vil I også dele et eventuelt overskud, der er. Okay, det er så lige noget, vi skal hjem og tænke over. Tænker jeg i hvert fald. Jeg snakker om det til næste gang. Ja, det kan I sagtens gøre. I forhold til, at I skal ud og låne penge, har I så overvejet, at I ikke er sikret? I tilfælde af, at en af jer skulle miste jeres job, så har I ikke nogen A-kasse, og I er ikke lønsikret? Altså, det er ikke noget, vi har snakket om. Det er ikke noget, vi har tænkt over. Altså, vi har taget nogle andre lån, hvor det er ikke lige noget, vi fik på besked på i hvert fald. Ja, men det er sådan, at hvis vi skal låne penge her hos os, jamen så bliver vi nødt til at have noget sikkerhed, hvis en af jer står i en kritisk situation og mister jobbet. Har I overvejet, hvordan jeres økonomiske situation vil se ud, hvis det ville ske? Nej, det har vi ikke rigtig overvejet. Nej. Altså det er sådan, at dagpengesatsen den hedder maks 18.395 kroner. Og det er jo en væsentlig nedgang i forhold til, hvad du har været vant til at tjene, Jens. Ja, det må vi sige. Jeg tror lige, vi skal hjem og kigge på, om vi godt kunne overveje en A-kasse i hvert fald. Ja. Det lyder i hvert fald sådan. Vi har i hvert fald kigget på de 2 forslag, som I er kommet med, og regnet lidt på det, sammenlignet med de andre tilbud. Og så har vi givet vores forslag til, hvad vi kan tilbyde jer her hos CBH Bank. I kan se udregningerne her. Først har vi kigget på, at I har en opsparing på 120.000 til et bilkøb. Og derudover har vi også kigget på, at I har en kassekredit på minus 30.000. En idé kunne blandt andet være at tage 30.000 fra jeres opsparing til jeres bilkøb og køre over i kassekreditten, så I får udlignet den. Det er den, der er den dyre finansielle post. Så det kunne være en mulighed. I har blandt andet fået et tilbud fra Louises forældre, som lyder på 300.000. Hvis vi så forestiller jer, at I har taget de 30.000 fra jeres bilopsparing, så skal det tilbud lyde på 330.000 i stedet for, hvis det er muligt. Med det lånetilbud, jeg har fået fra dine forældre, Louise, så ser vi det helt klart efter vores udregninger som den billigste lånemulighed. Hvor I får en fordelagtig rente, og I får fordelagtige årlige omkostninger i procent. Derudover er der ingen oprettelsesgebyrer.
Dog skal det siges, at I ikke er juridisk sikret, hvis I skulle blive skilt eller hvis I skulle blive uvenner. Ud fra vores beregninger, så har I et rådighedsbeløb på 26.158 kroner om måneden, hvilket er ret pænt. Så har I fået en anden lånemulighed fra finansieringsselskabet Bilfind, som tilbyder jer et 10-årigt annuitetslån med 2 års afdragsfrihed. Derudover er der en fast ydelse og en fast rente. Til gengæld har I rigtig høje stiftelsesomkostninger og høje årlige omkostninger. Vi har udregnet jeres rådighedsbeløb til at være på 29.185 kroner. Det skal så siges, at det kun er de 2 første år. Efter de 2 år, hvor I ikke har afdragsfrihed mere, så vil I egentlig komme til at afdrage med, ud fra vores beregninger, ca. 10.000 kroner kvartalmæssigt. Så det vil forringe jeres rådighedsbeløb med 2.500 kroner om måneden. Sidste lånetilbud er, hvad vi her hos CPH Bank har tilbydet jer. Det er ligeledes med finansieringsselskabet Bilfind et 10-årigt annuitetslån med en højere nominel rente end Bilfind. Men når vi vurderer ud fra, hvad der er attraktivt for låntagere, så kigger vi på årlige omkostninger i procent, og vi kigger på rådighedsbeløbet. Her tilbyder vi de billigste årlige omkostninger i procent, når man kigger på juridisk sikring også. Vores rådighedsbeløb ligger på 26.158 kroner om måneden. Og her tænker jeg måske, at I kunne sidde 5 minutter lige og tænke over og overveje, hvad I synes, der er mest attraktivt. Det vil jeg gerne. Jeg vil gerne lige 5 minutter. Ja, selvfølgelig. Tak. Har I fået tænkt over noget? Ja, vi er faktisk kommet frem til, at vi gerne vil kigge lidt mere på det lån, som I har tilbudt os, fordi det passer bedst til vores behov. Ja, det lyder jo rigtig godt, og det gør det jo også en del nemmere for os at rådgive jer senere hen, når I sådan samler det hele hos os. I skal også huske på, at det er jo et krav at have en ansvarsforsikring, når man har en bil. Og så er det også et krav fra vores side, at I skal have en kaskoforsikring. Det er i hvert fald et krav, når man har et lån. Okay, hvad koster sådan en kaskoforsikring så? Jamen, vi har plottet det lidt ind i et budget for jer. Både ansvar og kasko vil koste 450 kroner om måneden. Okay. Ja. Og som I kan se i budgettet også, så vi har et rådighedsbeløb, der lyder på 24.421 kroner om måneden. Her har vi så fjernet jeres sportsabonnement, da vi ikke tager det med som en fast udgift. Hvordan har I det med det? Det må vi vel så undvære, tænker jeg. Ja, det er okay. Ja. Og så derudover skal I også overveje sådan noget som fald på vejhjælp, om det er noget, I er interesseret i. Vi har lavet et budget både med og uden. Vi har plottet den største pakke ind, der koster 99 kroner om måneden. Og det er jo måske en dejlig tryghed for jer at have, i hvert fald på jeres lange ture til Jylland, hvis der sker noget med bilen, også med jeres børn. Så er det dejligt at kunne få hjælp den vej igennem. Og den pakke, den gælder også uden for Europa. Ja. Det skal vi overveje i hvert fald. Ja. Så hvordan har I det med det budget her på de der 24.421, som så vil, altså uden, som så er uden falk, ikke? Hvordan har I det med det budget? Gør I nogle tanker om det? Lige umiddelbart lyder det som om, at det bliver lidt svært at leve for det beløb. Jeg regner med, at det vil være noget højere som rådighedsbeløb. Ja. Er der nogle poster, I tænker, I kunne skære lidt ned på? Det ved jeg ikke rigtig. I sagde tidligere, I rejste rigtig meget. Er det noget, man kunne tænke over? Altså, vi rejser både sommer og vinter, og jeg tror sådan cirka, at vi bruger 150.000 årligt på at rejse. Men vi elsker at rejse. Du ved, rejse er at leve. Ja. Så ja. Ja, så det er muligvis en mulighed at skære lidt ned på jeres rejser, så I stadig kommer ud og rejse, men I vil spare nogle penge, og I vil have nogle penge til nogle andre. Ja, vi har jo også snakket lidt om det der med, at vi har 2 børn på 4 og 5, og de begynder snart i skole. Ja. Det gør Nielsen, når han fylder 6. Og så er vi jo egentlig tvunget til at rejse lidt mindre, fordi at vi har ikke lyst til at trække dem ud af deres skolegang. Det er meget vigtigt for os, at de får den her skolegang. Så det vil egentlig være automatisk, det budget vil ryge ned. Meget fornuftigt, så har I det mindst allerede en post, som I kan skære ned på, så vil det jo være realistisk, at I kan optage et lån hos os. Så jeg synes, det er det, vi skal arbejde ud fra umiddelbart. Hvis vi lige laver en opsummering af selve mødet i dag, så
så vi kunne komme frem til den her mulighed med et 10-årigt annuitetslån hos os, med en fast rente og en ydelse hver kvartal. I har selv en udbetaling på 90.000, efter I har udlignet jeres kassekredit. Og det vil sige, at I ender med at skulle betale 330.000 plus 2.000 i låneomkostninger. Ja, så det vi egentlig foreslår nu, det er, at I går hjem og virkelig tæller de her ting igennem og overvejer det, vi har snakket om i dag. Og så synes jeg, at vi aftaler en ny tid næste uge, hvor vi vil have lånepapirerne klar. Ja, så har I nogle yderligere spørgsmål, og føler I, at I har fået alle jeres behov dækket i dag? Jamen, jeg tænker, vi vil snakke om det. Vi synes, vi er kommet rigtig godt omkring det hele, og ja, der er ikke så meget mere, vi lige Tak skal du have. Ja, jamen, hvis der opstår noget tvivl eller nogle yderligere spørgsmål, så er der nogle oplysninger på os her, og I ringer selvfølgelig bare på... Tak skal du have. Ja, tak. Tak for i dag. Tak for i dag. Tak for i dag. Tak for i dag.